Halløj og velkommen til tredje episode her fra Stranded. Og jeg ved godt, hvad I alle sammen tænker. Morten, er det ikke det samme tøj, du har haft på 3 dage træk nu? Jo. Men det vil sige, at den her episode er altså optaget om aftenen, det vil sige dag 2, så det er 2 dage efter samtale på What Up, sådan kan det gå, han er sådan, ikke? Men jeg tænkte simpelthen, at vi vil lige logge ind her, men så ikke så mange mennesker på. Jeg kan se, der er faktisk ikke ret mange mennesker på lige nu her. Fordi en af de problemer, jeg tit har, det er det her forbister noget med, at man går rundt og vil sælge sit lort. Og så kan man rigtig få lov til at gøre det, fordi at folk de vil gerne nakke en. Så jeg tænkte simpelthen, at vi starter den her episode ud i dag. Fordi jeg har ikke tid til at optage den dag, den her den kommer ud. Så jeg laver den lige dagen før. Det håber jeg, så folk de kan tilgive mig for, ikke? Men siden sidst, der vil jeg ærligt indrømme, at jeg har lavet en lille smule. I ser, vi har fået lige 2 stykker jord her mere, hvilket er super nice. Så jeg tænker, i morgen, når jeg kan få et kit mere og få optaget en video mere, at så kan vi lige få hele huset her fyldt, så vi får så meget weed som overhovedet muligt, eftersom det er altså det, der virkelig giver kassen. Fordi at det kan sådan stå herinde, og så kan det høste op, og så kan man komme ind, og så kan man lige høste en tus eller sådan noget stil, når det slår op. Jeg har næsten lige høstet det her, inden jeg kom ind. Jeg har 43 weed, det vil sige, det er 4.300 kroner, vi har lige her. Der har vi The Crafter DK. Hello, The Crafter DK. Og han kom med en donation. Mange tak. Så er du også med en lille video her. Nå, what is shit. Så tillykke med det, The Crafter DK. Og fedt, du kigger med på mine videoer. Ja. Så jeg tænker, vi tager dem her, fordi så har vi lige lidt ekstra. Godt, ved du hvad? Jeg tror, vi prøver at tage alle vores cocoa beans her, så håber vi lidt, at vi ikke dør den her gang, ikke? For at sætte lidt lort, så mister vi faktisk en hel del penge. Crafted DK, kan du hjælpe mig? Kan du hjælpe mig? Hov. Det var ikke med vilje, det der, jeg skulle åbne. Godt. Så jeg tænker, vi starter simpelthen ude med at løbe hen her. Hov. Kommer ud. Yes. Goddag. Har taget dem. Hej Molotov. Halløj så. Se chatten er på. Super. Godt, lad os satse. Ej, totalt dårlig parkour. Godt. Hvor mange penge har du i The Crafted DK? Jamen, jeg har 1.775. Men ja, i og med at jeg sidder og optager lige nu, så skriver jeg så ikke lige i chatten, fordi det er sådan lidt forstyrrende for videoen. Så det er altså derfor, jeg ikke svarer nogle gange, når at, I skriver herinde. Jeg tror ikke, der er nogen derinde nu. Hvis der ikke er nogen, det kunne være helt fantastisk, at vi lige kunne få lov til at komme ned og sælge alt det her skidt. Uden problemer. Godt, der er ikke nogen. Kom så, vi lister. Ja, ej, du er ikke der, du er heroppe. Kom så. Så skal der bare højre klikkes. Woop. Come on, please. Yes. Sådan der, mand. Så fik vi lige solgt det. Super. Så fik vi lige en del penge, lige om lidt går ud fra. Jeg vil lige tage det mere med. Godt. Yay. Så du kan protect mig, The Crafted DK. Så har vi næsten 3.000 nu. Så tænker jeg, så skal vi så også bare over med vores weed. Au. Nej, respawn. Oj. Han fik mit jord. Den lille lort, mand. Nå, men det er da godt, at han ikke fik alle mine cocoa beans. Fordi der er også en del, så vi har stadig én spasser her på lige PT-serveren. Selvom der ikke er så mange, og det må vi se, om vi kan undgå, om vi skal have solgt resten af det, vi har i dag, så vi kan begynde at få nogle penge. Nu skrider jeg 6 tabere. Fedt nok. så det er sådan lidt, det vi skal lige nu her. Så måske vi skulle mine lidt, så vi kan få et iron gear, og så kunne jeg faktisk godt tænke mig at gøre. Jeg kan se, min cell, den er frem til at møde den 25. er den lejet lige pt. Vi har også fået 2 brød. 2 brød!
What? Det er jo $300 eller sådan noget stil. Godt, nu mister jeg så den der. Det er så lidt, det er lidt sats det her, for det er ikke mange penge. Og jeg har virkelig ikke lyst til at tabe det her, men ja, vi bliver simpelthen nødt til at prøve. Så lad os komme i gang. Og så satser vi fingre. Alle sammen, ude i chatten, han har sagt. Eller et eller andet. Sid og kryds fingre. Kom så, Molitor. Du kan do it. You can do it. Vandmarked. Here we come. Whoop. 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 Ej, tæt på. Åh! Oh! Nej, det er løgn, det er løgn, det er løgn! No! Nej! Der er 5.000 eller sådan noget stil. Gone, mand! Ej, hvor er det lort! Lort, lort, lort! No! Hvem gjorde det? Who did that? Og mit brød, han! Where is it? No! Please! Oh, no! Ej, hvor sucks det er, mand! Ugh! Var det dig, der gjorde det? Hvem gjorde det? It's girl! It's girly girl! Jeg går ud fra, det ikke var dig. En pide pige. Slår mig meget ned, det ville i hvert fald være pinligt. Crap, mand. Nå. Så, mand. Jeg kan godt se dig. Hvor flygter, mand. Et bjørnklap her. I'm gonna flag you. Ba-ba-da-ba-dum-bum-bum. I'm gonna flag you. Nå, lort! Godt, ved du hvad, så prøver vi altså mine lidt, i stedet for. Folk, de bliver bare stadig efter hinanden, det er godt nok, der er nærmest ikke nogen online, men alligevel, så er det altså nok til, at det er skidt. Ej, du er 19. Altså, det er jo virkelig sådan, en 5.000, der er lige mindre, og det gør bare, at det tager endnu freaking længere tid, inden vi er færdige. Så det er altså lidt negativt. Men hey, ved du hvad, vi overlever nok. Det skal nok gå, okay? Vi skal nok klare det, freaks. På en eller anden måde. Ej, hvor er det træls, mand. Oh. Ja, folk de er stadig ikke fundet ud af at lade mig være. Så vi er ikke ligefrem pro til this. Yet. Kan se, at vores lille mine var herovre. Doop. Du-du-du-du, la-la-la-la-la-la-la, vi skal ud af mine. Sådan der. Den er heldigvis helt ny. Jeg tænkte, nu skal vi altså lige have lavet et ordentligt gear, fordi det skulle vi nok have startet ud med at lave i stedet for, som vi ikke døde der. Men for et iron gear simpelthen, sådan vi kan ikke slå folk ned. Det ville være dejligt. Så, men som altid, så vil jeg lige... han har sagt, ikke filme det her, mens jeg, hvad hedder det, miner. Jeg vil bare lige mine lidt, og så vender du lige tilbage, når jeg har minet en masse blokke her. Eventuelt har jeg lige sagt, halløj til The Crafter DK. Så, yes, I'm gonna do that. Ja, og der sagde jeg bare, det vil jeg gøre. Så jeg håber, vi ses lige om lidt. Hej, hej. Jeg er en glad lille korn. Nej. Cykel. Ej, jeg har en glad lille cykel. Jeg kommer hurtigt langt deromkring. Ring, ring. Okay, så er vi lige færdige med at mine lidt. Vi har fået 30 jernblokke her. Og det må være nok. I hvert fald lige indtil at starte med her. Så vi skal tilbage. Og bage igen. Og det skal vi gøre på den mest sikre måde som muligt. Men jeg kan huske, hvordan det er mest sikkert. Så det. Men yes, vi skal så op her. Og så skal vi lige have smeltet vores jern her. Der går meget PvP på serveren her, men hey, det er nok også okay eller noget.
Ja, jeg vil sige, det er jo både fedt, men det kan også godt være lidt negativt nogle gange. Så det er sådan lidt, det er sådan lidt 50-50, eller sådan noget i stil. Hvis du spørger mig. Godt. Vi lægger lige alt vores jern her. Godt. Så tager vi ned her. Så begynder vi lige at crafte. Jeg har allerede lidt jern her. Så mit crafting table lige derovre. Og det er lige med, det er altså ikke voldsomt meget plads i sådan en bit hytte her. Bam, bam, pff. Iron chest plate. Ja, yeah, tak. Godt, så har vi en igen. Vi har sådan en helt blok her. Vi kan lige køre den ud, så det lige går lidt hurtigere. Undskyld. Nej! Vi ser, hvis jeg lige kom clear lag der. Nå! Farvel! Ingen blok til Molle. Så skal jeg bukser. Yes. Og jeg tog dem på. Jeg tror lige, nå, okay, der forsvandt de så. Så skal vi have en hjelm. Godt. Bum. Og så skal vi have bukser. Eller ikke bukser, hvad hedder det? Sko. Og der har vi til her. Godt. Så er spørgsmålet på par om, så vi har 24 igen. Er det nok til en anvilt? Det tror jeg ikke helt ærligt det. Vi skal have 3 gange 9. 9 er det. Nej, det er det ikke. Så det må bare lige blive svært, hvis jeg tager til, tænker jeg. Der kom en lille kylling. Der er lidt mere af donationsboksen. Ikke dårligt. Vi skal have nogle stiks. Så skal jeg hoppe op her igen. Godt. Gør vi sådan der. Og sådan der. Godt. Så har jeg så mit iron sword. Godt. Hvis vi lige smider alt det lort her i så. Så har jeg 2 wheat nu her. Og så kan vi lige høste nogle cocoa beans, og så tænker jeg, at vi tager en tur mere ned i Black Market. Og se om vi ikke lige kan tjene lidt flere penge i dagens episode her. Og så kunne vi måske slutte af med en af de easter egg, der er her på serveren. Lige prøve at tjekke det ud. Jeg har ingen idé om, hvor lang tid jeg er optaget. Men jeg tror ikke, det er lige så lang tid som de andre endnu. Hvor langt synes folk egentlig, altså nu de sidste episoder her, de har været sådan 25-20 minutter. Er det for meget, eller når de kommer hver eneste dag, eller skal det, han har sagt, være mindre, eller er det perfekt størrelse, eller hvordan synes folk sådan? Passer det meget godt? Tag Molletov mod fod. Hvor chok det har han da godt nok. Mange tak for det. Hvad hedder det? The Crafted DK. Men har godt lige fået kit på. Godt. Vi kan lige lægge de to her. Den kan jeg lige lægge selv. Så skal vi lige have et par chicken. Så hedder vi lige lidt her. Og lidt der. Så tager vi lige en chicken mere. Fra chesten her. Sådan der. Ja, i og med at jeg kan bygge nogle anvil, så tror jeg lidt, det er her, vi er lige pt. Godt. Lad os komme over til The Black Market og sælge en lille smule. Så kommer vi op på 3.000 nu her, hvis vi får solgt det her succesfuldt. Hvilket vi da forhåbentlig gør. Det skulle vi i hvert fald meget gerne. Bum, budum, budum. Hvor er der virkelig dødt her lige nu. Jeg skal ikke helt finde ud af, om det er stillhed før stormen, eller om det er... er der ikke en dernede? Gummigiraf. Gummigiraf, hvis du flækker mig, så skal jeg... Han har sagt, så bliver du en gummigiraf. Okay, han er ikke derinde, super. Godt. Let's look at this. Godt, der er ikke nogen herinde. Så sælger vi lige 2 wheat her. Godt, og så har vi cocoa beans. Sådan der. Godt, det fik vi solgt. Super! Sejle glad. Så tænker jeg faktisk lige, så køber vi så lige 2 dirt her igen.
så vi lige kan få lidt mere dirt ind i, i vores butik, eller vores hus. Så skal jeg så bare lige komme op et sted her, hvor jeg ikke bliver flækket. Det er så lige det! Han har freaking OP svær, ham der. The Crafted DK, han kommer heldigvis i min undsætning, kan jeg se. Thank you, The Crafted DK! Og så i mellemtiden, så vil jeg løbe langt, langt væk. Så kommer han til den her skide... røde linje. Yes! Det er det, jeg snakker om, freaks! Vi skal have noget freak power til at hjælpe. Thank you so much. Det var bare dejligt, det der. Chok, det var lækkert. Så mister jeg ikke lige mit jord her. Super! Sådan der. Men ja, det viser altså også bare, at hvis man er inde på serveren her og omgås mig lidt, så kan man altså komme med i videoerne og være heldig, han har sagt. De er, man kan sige, man kan aldrig være sikker på, når jeg optager, men en gang imellem optager jeg, og så kunne det være, man var heldig, ikke? Skal vi se her, der har vi Molotov her. Super. Og så placerer vi altså lige lidt mere jord her. Sådan der. Og så tilter vi lige det. Tilter. Hvis jeg kan finde min tilter, der var den. Eller min hoe, som de også her. Bum bum. Godt. Sådan der. Super. Ved du hvad? Så er jeg så godt tilfreds efterhånden herinde. Så tænker jeg lige, det sidste vi gør, det er, at vi går lidt på opdagelse herude. Og der behøver jeg faktisk ikke alt mit fancy gear her. Så det laver lige lidt her, sådan at det ikke forsvinder. Lige pludselig. Bum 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 bum. Det er bare for dumt. Og så tager vi bare lige lidt meloner med. Så vi har det. Og så æder vi det. Boop. Godt. Nu skal vi så lige se, om jeg kan huske et af de easter eggs her. Der er et, jeg mener det hen omkring spore. Rip. Rip. Lad mig være! Jeg gider ikke dø i så ung en alder! Det dur ikke! Nej! Ui, sådan der, mange. Thank you. Er det så her, Hanna? Der er et eller andet sted, vi har nogle... nogle ubåde, som... som er faldet ned. Vi kan se, der er sådan et piratskib herude, men jeg mener ikke, det her omkring, er det det? Bum, badum, badum. Det kan godt være, at jeg husker forkert. Ikke bare husker forkert. Det går lidt... han har sagt fusket. Ham her, Matt, han... han har lige lidt mere luksuriøst hus end os andre. Men lige med hen og server. Server owner, så er det vel også fint nok. Det kan jeg simpelthen ikke finde lige nu, kan jeg ikke. Tak. Men det har jeg altså ikke brug for alt det der. Og det er måske en, han har nakket, eller hvad? Rip. Det kan jeg slet ikke huske nu. Vi prøver lige op her. Okay, hvordan ville verden gjorde lige det? Ramte en lille pat, eller hvad? Whoop. Nå. Okay, ved du hvad, vi prøver lige at klippe ind igen. Jeg tager lige en lille runde, han har sagt, og kigger lidt, fordi jeg kan simpelthen ikke huske, hvor det lort det er henne nu. Og så når jeg har fundet ubåden, så skal jeg nok lige vende tilbage til jer, alle mine dejlige freaks. Ingen må slå Molotov ihjel. Crap, så begynder de jo bare først nu rigtig at slå mig ihjel. Jeg tror, de har et eller andet helt vildt værdifuldt. Godt, skal vi se her. Okay. Det tog ikke lang tid. Nu har jeg allerede fundet det. Skal vi se her. Se, der har vi noget herude. Det ser lidt spændende ud, ikke? Så vi kan jumpe lidt på de lille pads her. Loopsie. Hvad er det for noget? Yes, det er vist det, man kalder sådan for et easter egg, det herude. Nu skal vi så se, om der kommer nogen efter os. Det ved jeg ikke, men... se, om vi kan overleve det her. Vi har... det, der ligner en ubåd. Sådan fra overkanten i hvert fald. Og det, jeg kan godt lide, der er sådan lidt... altså,
at der er tænkt på lidt detaljer i mappet, at det ikke bare er hov, vi har bygget et, skal man sige, vi har bygget den her bedte ø, men man også sådan tænker på at lave sådan lidt hemmelige ting, og sådan ting, man ikke lige opdager med det samme, mindre man sådan jord lidt rundt, og rent faktisk kigger. Så det kan jeg godt lide. Så, nu kommer vi ind i ubåden her, og så står der, der har vi Notch. Okay, har noget, et eller andet musik. Det der er en af Ruslands forbandede ubåde. Vi må på en eller anden måde væk herfra. Hvad er oddsene? Så det ved jeg ikke. Vi er selve... Jeg kan ikke få lov til at åbne her, kan jeg se. Selve ideen med det her map, eller om man kan sige, det er, at vi skal væk fra den her ø og videre til næste ø. Om vi skal bruge den her for at komme videre, det ved jeg ikke. Om vi skal reparere den på en eller anden måde. Man kan sige, at vi kan ikke fysisk reparere den. Vi skal bare rank op med et skilt, men spørgsmålet er, om den har en del med historien at gøre den her på en eller anden façon. Så må vi have noget motoragtigt eller andet hernede. Så det er muligt, at det har noget med historien at gøre i forhold til, hvordan vi skal komme væk herfra, eller hvordan selve historien er i forhold til, at man kommer væk herfra. Så det er simpelthen lige en af easter eggs'ne. Skal vi prøve noget sjov her? Se om Volle kan få noget at løbe sådan her. Wee! Ej, det kunne jeg så ikke. Rip! Kom så. Yes, kom så. Molletov, han er så dårlig, men han kan næsten finde ud af det. Toller. La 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 la. La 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 la. Whoop. Ej, kom så. Yes, man. Super. Jamen, hvad du er, folkens. Jeg tror, det var det. Tak for i dag. Det var skide hyggeligt. Jeg håber, I nød episoden også. I fik kigget lidt easter egg. Vi fik prøvet at sælge lidt mere. Vi blev flækket noget mere. Og vi fik en god sammensvor i The Crafted DK, som beskyttede os, hjalp os og var der for os. Hello, it's Teddy. Jeg fotobomber dig. Maha. Maha. Så tak for det, der The Crafted DK. Og det var vist bare det. Så tak fordi I så med, og I, han har sagt, er nogle dejlige freaks alle sammen. Tak fordi I har været så positive over min nye video, eller min nye video her. Han har sagt, gerne sige en kæmpe tak for alt den støtte, der har været omkring de her videoer. I vidste godt, at folk godt kunne lide Minecraft, men noget sjovt, det er, at mine to videoer, min første video var en 250, og den anden har fået en 180, tror jeg, visninger, som vi snakker lige nu her. Men ingen af dem har fået en eneste dislike. Altså, no dislike. Det er crazy. Det synes jeg virkelig er sindssygt. Fordi det er jeg vant til at få på alle mine videoer, men jeg har endnu ikke fået nogen dislike på den her serie. Og det må jo betyde, at I godt kan lide det. Forhåbentlig. Ja, så det er jeg bare ufattelig glad for, I kan. Og samtidig så giver mig lidt blod på tanden, fordi at det måske mere sådan noget her, vi skal have gang på kanalen, hvis folk de er så vilde med det. Men kan I have det fantastisk? Vi ses snart igen til en ny video herindefra, og eventuelt skriv i kommentaren, hvad vil du gerne have, jeg skal lave? Har du ikke noget specielt, du tænker, noget du gerne vil undersøge, noget du måske har opdaget på mappet, som du gerne vil have, jeg skal tjekke ud, det ved jeg ikke, men hvis der er, så kom med det i kommentarfeltet. Jeg besvarer alle kommentarer, fordi at det er det mindste, jeg kan gøre. Så yes, kan I have det fantastisk, vi ses, og ha' det godt. Jeg tror, jeg har sagt, vi ses rigtig mange gange, men jeg mener det, og det er fedt. Og jeg hejver, og det er egentlig, det er glad. God dag. Så super, vi ses. Igen, vi ses. Ja, vi ses. Hej, hej.